Jo, velkommen til den allerførste vlog her på min vlog-channel. Hvad? Så har vi flottet os og lavet sådan en lille kanal. Sådan en ekstra kanal, hvor at jeg laver de her videoer, som ikke kræver den helt vilde redigering, og som ikke behøver at være så mega kreative. Så i dag vil jeg da filme min dag, for jeg laver jo en vlog. Klokken den er 20:01, og hele morgen har jeg bare siddet og redigeret en lille Bridge Gardens Kitchen. Jeg mangler lige at ændre lidt farver på den, tror jeg, og så skal jeg lige have sat outroen på, og så er den egentlig done. Og så har jeg bare sådan noget slasketøj på, mega rart, bare kunne slappe sygt meget af. Og så her, nu faktisk, der skal jeg støvsuge. Det har jeg lovet min mor. Så jeg skal lige støvsuge. Yes! Så har jeg fået støvsuget, og prøv lige at se her, hvad der er kommet i mellemtiden. Der er kommet en pakke fra IQ Miller, og den vil jeg lige pakke op. Til jer, der ikke ved det, så har IQ lige startet sit eget tøjmærke, der hedder First Grade. Og jeg har også lovet, at han vil sende et eller andet fra hans webshop. Og det skal vi lige prøve at åbne her. Det bliver lidt spændende. First Grade stickers. Jeg lægger selvfølgelig et link i beskrivelsen til den her webshop. Her har vi den. Prøv lige at se. Den er fed. Så står der First Grade, så er hans monkey logo der selvfølgelig. Og så er det også på ærmerne. Tak, IQ. Den er jeg glad for. En sort t-shirt også. First Grade. Det er fedt. Og så er der så også den her i nakken. Der. Jeg tror faktisk også, den var... Ja, jeg mener nok... Jeg er ikke helt sikker, men jeg mener nok, at på alle produkter, I har en webshop, der er, hvad hedder det, står det i nakken, det her. Tak, IQ. Det er vi virkelig glad for. Husk at tjekke hjemmesiden ud. Jeg smider den som sagt ned i beskrivelsen. FirstGrade.dk. Så, jeg har lige, hvad hedder det, freshet mig lidt op med nogle ordentlige bukser, så det ikke er sådan nogle slaske. Og så er jeg lige ved at pakke, fordi at Mr. Craner, som I måske kender her på YouTube, han kommer og henter mig her klokken 16. Klokken den er 2:30 nu, så jeg har lige halvanden time. Og så skal vi hjem til Spørg Kasper. Det bliver fedt. Men jeg har faktisk en lille smule travlt, for jeg skal lige redigere den her, hvad hedder det? Jeg var lige ved at sige Spørg Brohave. Brohaves køkken færdig, fordi at jeg kommer ikke hjem før. I dag er det fredag. Jeg kommer ikke hjem før lørdag aften. Og den her video den skal ud søndag morgen kl. 10. Og når jeg kommer hjem lørdag aften, så er jeg rimelig smadret. Så ja, jeg skal lige i gang med at redigere, og så, så kommer Craner hjem lidt. Så er jeg ved at uploade den, og som I kan se, så har jeg planlagt den til søndag kl. 10. Pink pandekær, det bliver fedt. Og så har jeg også planlagt et Facebook-opslag. Og så er jeg jo egentlig klar til, at Craner han kommer og henter mig. Jeg har pakket mine ting, og yeah. Så er der en lille 40 minutter eller sådan, så kommer han. Så det er hygge. Han har faktisk lige skrevet, kan jeg se. Kører lige om lidt. Har lige været i bad, skriver han. Sådan, så ved jeg også, at Craner han lige har været i bad. Ja. Så om 40 minutter, så bliver jeg hentet. Farvel, værelse. Så er jeg blevet hentet af Craner. Hej! Og der er måske nogen, der sidder og tænker, ham der, ham kender vi ikke. De kender mig alle sammen. De kender dig alle sammen. Ja, ja. Måske hvis de er fra udlandet, og hvis de, hvis de snakker dansk. Ja. Og hvis de er drenge. Fordi han har faktisk 1 million subscribers, ham der. Det har jeg faktisk. Ja. Det har jeg faktisk. I tror faktisk ikke på det, men jeg linker ham lige ned i beskrivelsen. Skal I se det? Det er helt. Er det? Ja, ja. Nå, okay. Ja, ja, det er helt fint. Nå, og vi har købt lidt tops her. Og nu skal vi så 5 poser. Og nu skal vi hjem til Cabby. Spørg Kasper. Og så kommer Christian Armin også. Kommer der flere? Nej. Fedt. Det er jo ikke vist, der gør. Ja. Ærgerligt for dem. Wow. Jeg har ikke lige vlogget i faktisk lang tid, fordi at tiden er bare fløjet. Der er lige gået et par timer, og jeg havde det Kasper herude i hans køkken nu. Fordi det er så mega lækkert. Men ja. Sådan er det jo så at være hjemme med Kasper, og så resten af hjemmet heller ikke sådan helt vildt lækkert. Og herinde, der har vi lige Tami. Og Røjde og Cappy. Hej. Hvad laver vi? Jeg er lige vågen. Er du lige vågen? Ja. Hvorfor? Der er nogen, der råber udenfor. Nogen, der råber. Det er brøleren. Craner og Christian, de er lige ude og købe noget cola eller andet. Så der sker ikke så meget lige nu, men du har en klam lejlighed, Kasper. Hvad siger du med min lejlighed? Siger du, min lejlighed er klam? Ja. Hvorfor den klam? Men det er den der. Prøv at se her. Og køkkenet, hvad er det der? Det er jo ikke der det er sgu da noget, Janne har lagt der. Og hvorfor pisser Mance ude i, på badeværelset hele tiden? Det har han da heller ikke gjort. Det har han da. Han er kommet til det. Han kunne ikke holde sig i nat, hvor jeg skulle sove. Ja, okay.
Nå, Så, der sker ikke så meget lige nu, andet end vi bare, hygger, keder. Jeg ved det ikke. Jeg ved heller ikke, hvor spændende den her vlog bliver. For nu fik jeg ikke filmet så meget, for der sker ikke så mange ting. Men, jeg håber, det er okay. Det er på Second Channel, og som sagt, det behøver ikke at være sådan mega kringet og mega spændende på den her kanal. Det er mere bare sådan, hvor jeg bare lige hygge vlogger-agtigt. Så er der pedeanmeldelse. Her har vi noget pede med lidt med nogle stærke sager på. Jeg smager den lige. 1 ud af 10, går. Mm. Så får den 2. To. Får vi bedre end pede? 2 skorper får den. Så prøver man lige at lukke til, går det. Så går vi da bare lige over sådan noget lys. Jeg ser fandme noget højere nu. Hvor er det rip det her? Prøv at høre, vi sidder og spiller GTA, der er godt nok lige sort skærm nu. Men jeg skulle til at filme, at jeg spillede det her, fordi det er meget sjældent, at jeg spiller ting. Det lyder forkert. Hey, Cappy. Så er slidtet. Hvad laver du? Jeg sidder lige og klipper noget for en kamera. Hvad klipper du? Fordi han har været ude at rejse. Nå? Sidder jeg og klipper hans tur. Var du med ude at rejse nu? Nej, det må jeg ikke. Okay. Jeg må ikke forlade mit hjem. Nej, må du ikke? Er det for, hvad er det, hun hedder? Susanne? Nej, det, nej, for jeg er jo flyttet jo. Nu skal mig og Kreiner lige ud og have lidt luft i, fordi Kasper bor alt for klam i. Jeg siger bare, du bor klam. I er så fucking ulækkert, Kasper. Hvor skal vi hen for at komme op? Der. Der. Skal vi tage på kirkegården? På kirkegården? Klokken. Det er det klop det her. Tror hvad er klokken? Hvad er klokken? Halv et? Jeg kan godt prøve at kigge, hvis det er. Nå ja, jeg tør ikke. Sidste gang vi var her. Ja. Der var vi jo 4 gutter, nej 3 gutter, nu er vi kun 2. Det er faktisk en kvart i et. Kan I se tårnet der? Ja, der. Er det her ikke? Jeg har sagt det sygt mange gange i en vlog her, tror jeg. Ja, det er en virkelig slidt vlog, det her. Ja. Men det gør ikke noget på den her kanal, for det er meningen, der skal man ikke filme et eller andet. Jamen det er jo ikke fordi, man tager hen til der, hvor vi er, og så fester helt vildt. Altså, ej. Jeg ved ikke lige, hvad vi regner med her. Nej, det er dumt. Jeg sidder bare og spiller guitar på der lejligheder deroppe. Lige ved siden af hende. Fuck, står en hvid dame der. Fuck. Nej, det kan jeg ikke, Rasmus. Ej. Åh, nøje, jeg troede, det var fuglekasse, lige da jeg kiggede her på skærmen. Vi fucking går. Nej, rip. Nå, vi er tilbage her. Tak for i dag. Jeg skal til at slutte vloggen af. Den blev lidt kogeren, men det var hyggeligt nok. Det blev lidt kogeren. Hvad skal vi sige til sidst? Vi skal sige tusind tak for med. Og husk at like. Rip Rasmus. Og rip mig, og rip Kaspers lejlighed. Ja, skal vi have det smadret? Ej, det er ikke Kasper. Tusind tak for at I så med. Husk også at tjekke min main channel. Ses i min næste vlog. Hej.